med ude og trælaste og købe igen. Jamen, så prøv at tage den her med, og så se om det kan være på den der. Det kan de ikke. Hvorfor ikke det? Den bøj her. Ja, det er kun den vej. Den her vej, den er bedst. Hvor meget her, tror du? Over et år. Og her er de skinner, vi lavede sidst. Nå, det er nogen, der spiller. Så er en radio, nej, det er kun en radio. Er det en radio? Ja, den kan, en transistorradio, den kan spille hele den sal op her. Så her, det er de der, hvad du laver model til, Karsten. Det er de der skinner, hvad der ligger her. Nå, det er dem, du har lov det her. Det er gode nyheder, så. Hvis du står dernede på scenen, og du snakker om her, så kan vi op i her, og så og hvis vi går her, så nu her og snakker her, så kan dem, der står nede på scenen, jo høre, hvad der sker. Så du kan ikke gøre det så godt, som det er radio nu. Det ville de have gjort måske, hvad hedder det, sat dobbelt stol. Det skulle det have været jo. Ja. Hvad skulle der have været, sagde du? Det skal stå, det skulle have stået 2 og 2 her. Ja, det er ikke særlig smart. Nej. Men det har man lidt helt fint. Men det er bare fordi, at det er nogen, der har fået. Jeg synes, det er faktisk lidt lavt. Så god til det. Det er godt. Men de er jo med i akustikbilledet, fordi du kan ikke lave sofastol i en koncertsal, for så får du alt for blød akustik. De slår jo akustik. Hvis du skal lave symfonisk musik, så skal du have hård akustik. Og så kan det ikke nytte noget, at de folk står og laver stolen med overfor. Fordi så mister du noget af akustik. Det er for stol med hård knær. Man kan også bruge salen til anden musik end symfonisk musik. Det er ikke bare de vægge her, de træmvægge her. Det står op på tekniketagen, det er ovenpå. Det står sådan nogle store kasser med rådgæld, med uldmekanik. Så kører man en gardin ned bag de træerne. Så kan man lave blød og klam i salen. Eller man vil spille noget andet musik. Der er jo nogen, der er nogen, hvis de er højdeskræk, så hvis de kommer ind hernede på den her række her. Så hernede, der kommer folk jo ind, når de skal i teater. Der kommer de ind hernede. Hernede, så er der jo garderobe derovre. Og dernede, det er så hvad hedder det, caféområde og det der nede under den. Og nede under den her, der er den der DSB-kiosk. Det er hernede i det niveau, det er derude, hvor det er glas for det, det er den der DSB-kiosk. Det er det, hvor de har billetsalg til tog og alt det der. Så kommer de herhen i teaterpolitik, så kommer de op her. Skal der have lidt? Skal vi gå op og se tekniketager, inden vi går ned? Ja, jeg skal have med min jakke. Her kommer et publikum heroppe. Oj. Det er helt vildt.
på koncertsalen. Og det er i de kasser der, det er de der rullegardiner, jeg snakkede om, som kan køre ned. Som kan køre ned under langs med væggen. Det er de vejer, som de hænger i de der plader dernede. De sætter her. Er det bare sådan, Jan? Den har vi så hejst op her igennem, og så jo den jernstang igennem der, så hænger de der i. Og alle vejer er kort af i de rigtige længder inden 10 og alt det der. Men der skulle have hængt et spil heroppe i dem her. I de bjælker skulle have hængt et spil, så de kunne have justeret dem. Men det har de sparet væk. Og så har de fået de der mobile scener i stedet for. Der skulle have hængt sådan nogle spil, ligesom det her, som man kunne. Det har du heller ikke set, den karm det her, den er kommet i så. Altså er det blevet godt med detaljer sådan. Ja, altså det her, det er noget pis med det her. Kan du prøve at se her? Det gør de hver dag. Det er kun fordi, de har koncert her. De starter her igen kl. 1:30 eftermiddag. Og der er koncert her i Aarhus, så vi har begrænset arbejdstid til det derfor, så det er derfor, jeg har sagt til Græsbæk, kun lave det. For ellers normalt kan vi ikke komme ind der. Så kan vi komme til klokken, den er 9:30 om formiddagen, og så kan vi efter klokken 4 igen. Så derfor så er det tit. Til kor, der kan man så gå den vej op, så er der nogle trapper lige op til, hvor de kommer ind af den her gang her. Ja. Til hvad? Til kor. Når de kommer ind her, så kan de komme den her vej ind. Så kan de gå ind. Og så kan de komme op her, op på den korbalkon, hvor I kom ind. Nå. Men nu går vi lige den anden vej, så det er Jamen har de ikke nogle værelser, de skal være i, hvis det er noget optræden eller noget? Jo, men det er jo det er ude foran. Helt ude foran ude ved vand. Nede i det plan, hvor vi er nede i nu. Og så skal de hele vejen rundt? Så kommer de ind og de i gang nede, hvor vi er der, vi vil lave luft, og nu der vi går ud. Se, hvor Carsten kommer ud her. Ja. Perforeret stålplade. Det er dem, de har smidt væk, de der stålplader. Det er perforeret stålplade med sort rockwool indbag for at tage. Men nu må vi jo så hellere komme til sagen, Claus. Kan jeg se, om jeg kan finde alt det der?